skal have varm kakao, så er det også noget jeg har lavet. Den flødeskum du putter på, det er nam nam nam. Jeg er en ko, jeg siger mu mu mu. Sort og hvid, det kan du tro. Ser du mig på marken, så sig hej hej. Jeg er en ko, jeg siger mu mu mu. Stor og tyk, det kan du tro. Ser du mig på marken, så sig hej hej. Mu, mu, mu. Sort og hvid, det kan du tro. Ser du mig på marken, så sig hej hej. Kender du ostehaps? Den kommer fra min mælk. Eller hvad med flødeis? Det er nam nam nam. Ja, jeg laver meget mad, for så bliver du så glad. Især hvis det er chokolade. Det er nam nam nam. Jeg er en ko, jeg siger mu mu mu. Sort og hvid, det kan du tro. Ser du mig på marken, så sig hej hej. Jeg er en ko, jeg siger mu mu. Stor og tyk, det kan du tro. Ser du mig på marken, så sig hej hej. Jeg er en ko, så sig hej hej. Jeg er en ko, jeg er en ko, så sig hej. Jeg er en ko, jeg er en ko, jeg er en ko, jeg er en ko. Og jeg er super god, og jeg er super god, for jeg er en